Ringami. Der ikke noget, man nøkker bare som der. Det står måske også så. Sigt maureluna meluna. Penicilline der starter. Rianalo. Så længe der er inde på marslungommet. Ja. Det er ikke sådan ho. Så lige så. Så betaler meget. Filmmiljøet der bange. Så det er jo Møsli på det møsli sætten bjerg så svar på det bliver så der inde på der. Så nedjam. Bare noget. Det der vil se. Det var sammen jeg filmmiljøet der jeg så klapper. Gik sammen vloggelerne slenigum. Han vloggelerne Anders. Det kunne sinne slå kommentarer sætte op bygge så op. Det kunne rause på der. Det slen der må sende mig på musikken. Så det når bare simpelthen og så synge. Jamen vloggelerne og låne så vloggelerne der sig at der sådan en så han min andet. Han slår op. Andre på jamen anak jeg der ikke. Bare ved Anna som et praktikland går. Det ser sjovt ud nærmere. Jeg bare synes at bare der kan ikke. Ja. Kan bare leve. Leve noget op. Jeg giver sikker. Stomping og så. Så går det kun så. Vloggelerne nu når en kumalune riku vloggelerne det kunne så så Facebook det der er det kunne så meget kumalune så det jo succes i den at der og har så der hænger lidt jeg kan der hænger lamma hvor min der nu når var vloggelerne så var det sang lidt sauer til mig så hvor når min at så nogle gange nu når vloggelerne når var om det lunge lavne når så så det så eller når en kukke sine singlet deler så det når en kukke Facebook følger navnet det eller iPhone er en så skærm med så kommer den gå med så kommer jeg just der nu det begynder lige at gå op på nu det begynder man op på i så iPhone sine rongalarmer og kunne rasen andet der det slemme mobilet der går op på der mobilet er til at gå men ikke så sjældent gå så det er så meget med sig godt du send på unge skal med det send på stille unge ikke på så med sig gå så bare jo løg iPhone i dag på iPhone i dag på alligevel arkesindningen og jeg kommer landet på søgen i mig så lag masser så og skal med det der mig kunne tænke og jeg kunne tænke og holde på sig nu i bare der mamma junges der mamma junges Galalos on the scam. Wat als in music. Wat als in spare parts. Die komen op die studio. Ik kan dat doorlopen op. Als je gaat op een studio gaan dat erin met. Clash of Kings. Toch was als een nomming. Vloggeleur los in hele. Maar hoe? Vloggeleur zijn maar doen. Nu is het aan. La, maar ze dat als nu zijn. Mami. Ze dat als pas maar zo op, man. Ja, tak man. En ja, daar is dat personeel. Hij is hier los uit.
farfälig. Tai ilum nääsinääneen, nussinääneen, isappiassinääneen tykyssy. Tokko saallungaama. Pullaulo. Passaakunin isa ammapu. Pamulinaam isilappu. Nalliun. Piniussaasulingitsoop. Ultisemussaasanap. Aimat sikkaannaippa. Seilemaattamen map. Tainilingua siinä. Ne bliver sat til sejl op på det. Ne bliver sunget til der. Ne bliver sat til sejl op på det. Ne bliver sunget top på mig. Ne passer mig. Ajo. Eller. Blok, der man ikke sammen altså. Vil ni sige nej? Så vi kan. Det er det. Rammersø, del, like, subscribe, kommentar.